Den her video handler om stress og coping. Stress er en reaktion på en ubalance mellem de udfordringer, vi oplever på den ene side, og vores oplevede evne til at klare udfordringerne på den anden side. Altså et misforhold mellem krav og ressourcer. Coping er de strategier i form af tanker og handlinger, vi som mennesker benytter til at håndtere stressende udfordringer. Så blandt andet skade, tab og negative følelser undgås. Og da stressende udfordringer kan stå i vejen for, at mennesker trives og udvikler sig og lærer, er coping-strategier vigtige at kende til, når man arbejder med mennesker. En patient med en livstruende sygdom kan f.eks. opnå bedre livskvalitet, hvis hun får hjælp til at håndtere negative følelser som angst og fortvivlelse. Og det kan også give rigtig god mening at arbejde med hensigtsmæssige coping-strategier med en elev, der har svært ved at styre sin vrede, når undervisningen bliver udfordrende og derfor ofte kommer til at ødelægge timen for sig selv og de andre i klassen. I videoen her skal du lære alt det vigtigste om coping og stress, og det betyder blandt andet, at du skal høre om, hvad stress er, sammenhængen mellem stress og coping. Her skal du især høre om den transaktionelle model af Lazarus og Folkman. Derefter skal du høre om de forskellige typer af coping. Det vil især være problemfokuseret coping, emotionsfokuseret coping og meningsfokuseret coping. Til sidst skal du også lære om, hvordan man kan bruge coping til at hjælpe mennesker.